Det her, det er en til video. Ja, det er det. Ja, det er en udfordring. Fra Magnus Østergaard. Kom herhen, Magnus. Ja. Så ned for en kæne. Sig hej, Magnus. Hej! Jeg kan ikke se det her. Og udfordringen er, at vi skal spise med peber. Du? Op til skærmen, Emil. Heldig jeg peber på bukserne. Ja. Nå, skal vi så i gang? Ja. Må jeg godt det for? Nå, det er mig. Ej, der kommer næsten ud. Det er sgu da ikke peber, det her. Ja, lad os gå. Det er sgu da ikke peber. Jo, det er sgu da. Det smager ikke af peber. Så vildt er det da heller ikke. Hvad? Jeg skal ikke prøve derhjemme i hvert fald. Nej, jo. Det er da ikke vildt. Så det vil jeg Fane. Ja, lidt. Og min røde handpas Jeg godt vildere. Den har jeg fået af min mor. Jeg tager hatten. Så meget her. Jeg vil ikke lige stuen, jeg tager det. Så helvede, nu kan jeg sgu da ikke sætte kage i. Det er jo klart svært det. Nå, det er så svært. Se hvor meget der. Hvor? Hvad? Magnus, kom ind på tv. Hvad fanden sidder du pisse dårligt her? Nå. Hvad var det, du sagde lige før? Ja, jeg vil hælde det i dig. Mit Må jeg ikke smerte dårligt? Det tror jeg nok. Kan vi ikke spise en teskefuld kanin Op. i stedet for? Op. Kan vi ikke spise kanel i stedet for? Vi finder noget kanel. Vi har ikke noget kanel. Pis. Hey. Det var alt for denne gang. Ja, mig lille frøn. Howdy! Howdy, cowboy.